jakker? Ja. Er det okay, du tæller? Ja. Selv der. Ja. 10, 20, 30. Wow. Hvorfor ser du på? Hej, jeg hedder Rumle. Er du en lille? Ja, og her er min søster. Hej. Og lige hvor jeg har fat i dig, har du noget risengrød? Nej, hvor skulle jeg få det fra? Jo, altså. Oh, der kommer nogen. Hvad taler du? Tror du, man viser? Ja, altså. Altid værktøjskassen. Altid.
Hvorfor er det altid os, der skal finde hendes ting? Vi smukker hele dagen. Hvor er min værktøjskasse? Nå ja, værktøjskassen! Så må vi da bare hellere få den Den er 7,5. Så skal jeg bede om hæftemaskinen fra værktøjskassen. Værktøjskassen! Så vi lige får bordet lidt her. Ja. Og så skal jeg have en skruetrækker derovre fra også. Ja, det er godt, lærling, nu. Så skal der skrues. Så skal der virkelig. Og så skal vi lige have klippet over her, så jeg skal også have en saks, lærling. Det er over for værktøj. Hvor er værktøjskassen? Det ved jeg ikke. Ved du? Suck. Den er, vi kan jo ikke lave mere. Vi kan ikke bore mere. Her har du en rigtig værktøjskasse. Og hvor fandt den henne? Vi kan måske til at stjæle den. Men jeg siger, at vi stjæler den. Kan du bruge den? Ja, det kan jeg. Jeg skal nok lave jeres maskine. Imens så kan I bare gerne spise nogle småk. Ja. Tak! Ja, jeg tror lige, jeg tager ind på vejen. Spis det bare alt det, jeg har lyst til. Tak.
mulighed.